står shelter deroppe. Yes. Det er jo et fantastisk område, det her. Kører fast med et hus forbi. Det er bare i orden. Kom så, Felix. Er du stadig lykkelig gift? Det kan du tro, ja. Okay. Så nåede vi frem til pladsen i Kolde, Kolderup Plantage, hvor det næsten var. Det er meget kuperet her, med en fin udsigt ud over plantagen. Det er sådan begyndt at blæse rigtig meget op nu, og så ser det ud som om, at er der nogle skyer på vej her. Jeg kan også høre, det buller lidt i baggrunden. Men det har vi ikke noget mod, Felix og jeg. Det kunne være rigtig hyggeligt med et tordenvejr nu og en masse regn. Kom. Jeg har jo egentlig regnet med, at jeg skulle fylde det hele her, men jeg har fået gæst i shelteret. Han nåede lige at komme i læ for regnen og spurgte, om han måtte være her, så kan man jo ikke sige nej til sådan noget. Det er lidt hyggeligt faktisk at sidde her i shelteret, når det regner. Den lille tyske ven, han ligger derinde og tænker, hvad fanden laver han ham der? Man sidder og snakker med sig selv. Og det gør jeg også. Altså, jeg savner med mit hjem. At have et sted at kunne gå hen og lukke døren. At have nogle ting. Eller for eksempel en søndag, hvor der regner hele dagen, så kunne tænde for brændeovnen og sætte noget musik på og hygge sig lidt. Det er sådan lidt svært herude. Men så har jeg fået så mange andre ting herude, som jeg ikke havde før. Godmorgen. Klokken den er 8, og vi er ved at være klar til at komme afsted. Nu kører vi i hvert fald ud af plantagen, så kører vi lige ind og runder Fjerslev. Så fortsætter vi mod Klin. Jeg får lige suget maven ned af her. Det var så lige på et tidspunkt, den forhjulet var ved at sådan at slippe. Men det gik. Det er faktisk lidt kedeligt at bare køre den samme vej, hvem man kender. Det er jo mere spændende at rive sig lidt løs, og så bare dreje til højre sted for venstre. Så jeg møder jo helt sikkert nogle andre mennesker, end jeg har gjort. Og det er jo egentlig også en af de ting, der har været meget givende ved at tage afsted på landevejen. Det er jo at komme ud og møde de her mennesker og få nogle nye venner. Der ligger et hus, der hedder Træskohus. Med en masse gammeldags træsko hængende ude på facaden. 5 gange har jeg kørt forbi, og jeg har altid sådan tænkt over, hvordan sådan en person kommer i besiddelse af så mange træsko. Hej. Hej. Jeg hedder Henning, og jeg cykler Danmark rundt. Du vil se min cykel der, hunden der, men jeg vil spørge, om jeg må komme ind og høre lidt om alle de her træsko her. Det må du da gerne. Det må jeg gerne. Men det lyder godt. Så vi går ind til damen, Felix. Jeg nyder min træsko hver dag. Mm. Og det er en turistattraktion. Men jeg så godt, der var en, der stod herude til bedre. Åh, jo. Det er tusindvis. Og jeg har været i fjernsyn, jeg tror, 2 gange. Nå. Og ved det ude af hjemme fra millionærerne. Alle, snart alle ugebladene. Okay. I avisen. Og hvis du går ind på Google på internettet,
der viser det, at jeg er den eneste, der har dem i hele verden. Okay. Ja. Jamen, hvordan startede det? Jamen, det er, fordi jeg synes stadigvæk en gang, de var så pæn. Og så fik jeg ideen, okay. Og så spurgte jeg min ulej, så sagde jeg til ham, du ved jo godt, at der bliver huller i muren. Ja, sagde han, men de kan jo kalkes over. Jamen, havde du så et par til, dengang du startede med det? Nej, jeg startede, jeg har et par derude. Og dem startede jeg sådan set med. Og jeg ved ikke engang, hvor jeg fik det, men så tænkte jeg, de skal op på muren. Okay. Og så den, på den måde startede det, fordi jeg er så fascineret af dem. Jeg synes, de er så pæne. Ja, ja. Ja. Hvor mange har du egentlig? 600-700. 600-700? Ja. Okay. Det ligger der omkring, fordi jeg har jo en del om på terrassen også. Og du har også nogle der om? Der hænger deroppe på sådan nogle hylder. Og der har jeg mange. Ja, man kan godt se, at du har alle vejene. Og altså, man kan sige, at du har jo meget godt fyldt op med mange ting. Ja, det har jeg. Og ja, det er, fordi jeg godt lide alle mulige ting. Jeg satte på mur og i vane, eller på hylder og sådan noget. For mine børn og børn og børn. Ja. Er du så stoppet med at samle, eller får nej, du stadigvæk? Du får stadigvæk mulighed. Jeg vil stadigvæk samle. Jeg ville så gerne, at jeg kunne samle så mange, at det gik helt op i spæret, helt op. Okay. Fordi jeg synes, de kan ikke være ude på vejen. Der er nok to. Det ved ikke, der er par hundrede derude. Hvis I tager jeres fodtøj med jer, så går vi bare den her vej. Så går bare ud af terrassedøren. I stedet for, at vi går hele vejen. Det behøves du sgu ikke. Vi går og sgu ud af hendes sko her. Jeg ved slet ikke, hvor mange der er. Jeg har aldrig nogensinde talt dem. De står jo også rundt om alle steder. Ja, ja. Har du har vel haft det arbejde, måske? Ja. Ja, nej, det har jeg ikke. Fordi at dengang jeg var gift, ikke også for mange år siden, her min mand, han døde, det snart 30 år siden. Okay. Og vi har været produkthandler. Nå. Altså kørt med gammel jern, ikke også? Okay. Og det gjorde vi i 17-18 år. Så det var mit arbejde. Okay. Og men så han døde som 43 år. Ja, så var det jo slut. Ja. Hvad gjorde du så der? Så havde jeg jo 4 små børn. Okay. På daværende tidspunkt, de sidder deroppe. Ja. Der var ikke ældre end den alder deroppe. Nå. Okay. Og dem sagde jeg, og det var jeg alene med. Okay. Og så måtte jeg jo til flytte. Og så flyttede jeg til Løgstør Kommune. Og så kom ham, det var selve banken, eller ham ind fra Løgstør Kommune. Så siger han, ved du hvad, jeg kan huske det lige tydeligt. Det kan da vist ikke betale sig, vi sender dig på arbejde. Det var sådan noget med aktivering og sådan noget. Så siger jeg, det ved jeg da ikke. Nej, sagde han, for vi skal betale for dine børn, de er i daginstitution. Så du kan lige så godt gå hjem og passe dem selv. Og det gjorde jeg så. Okay. Og jeg har aldrig været på arbejdsmarkedet. Nå, okay. Nej. Jamen, det var da hyggeligt, jeg så lige må komme indenfor i varmen. Det er jo også lidt kedeligt hver dag. Ja, det er det. Kan du have det godt? Ja, lige meget. Hej, hej. Vi møder alle slags mennesker, når vi cykler rundt. Men ens for alle er den her venlighed og gæstfrihed, vi møder. På trods af forskellige samfundslag, så møder vi altid kun smil på vores vej. Det hele er sådan på en måde mere enkelt, når jeg møder de her mennesker, fordi jeg har tid til at sætte mig ned og snakke med dem. Jeg skal ikke skynde mig afsted. Jeg kan give mig tid til at nyde det. Det tror jeg, de kan mærke. Altså normalt så gad jeg ikke at skulle til at i gang med at lave mad, når klokken er 7:15. Men jeg har sådan en nem en, jeg bare lige skal hælde vand i, kogende vand i. Så den laver jeg lige. Jeg har heller ikke rigtig fået noget mad i dag, så nå, men i aften, der står den altså på kebabgrød.
Så er der kebabgrøde. Velbekomme. Det der kebabkød der, det virker sådan helt tørt. Det skulle nok have ligget lidt længere i den der pose, tror jeg. Det er lige før det knaser, når man spiser det. Rigtig meget af at være hjemløs. Det allervigtigste var måske dengang, jeg mødte den her helt anden person, end den jeg troede, jeg var. Jeg har tid til at stoppe og mærke mig selv. Og nyde alle de der små ting, som man ikke tænker så meget over hverdagen. Herover. Gik den vej. Vi skal ud på en rigtig lækker plads, som ligger tæt på stranden. En privat plads. Det er to ældre mennesker, som har den her ejendom, og så har de en stor grund, hvor man kan komme og stå sit telt der. Så nu vil vi lige rulle den sidste kilometer. Og så vil vi køre ud og finde en god plads, og så få slået teltet op. Hej, Grete. Goddag. Giver du lidt vand? Ja, det gør jeg. Er det til dig? Det er til Felix. Nej, hvor er det hyggeligt at se dig igen. Jamen, tak og lige måde. Og ved du hvad? Jeg synes, du ser meget bedre ud, den her kø. Jamen, det er jeg glad for. Det gør du også. Det kan jeg lige at du ser høre. I hvert fald glad ud. Kom indenfor. Jo, tak. Jeg er også glad, hvis ikke Felix han vælter mig. Hej, ja. Felix. Nej, men kom indenfor. Når vi sådan cykler rundt på den måde, så gør det jo godt. Nej, hvor er det godt at se dig igen. Ja. Jamen tak lige måde. Det er altid, du kommer igen. Det er altid hyggeligt at komme tilbage til folk, der har hvor jeg har været. Og så også dem, der kan se forskel. Ja. Fordi det gør jo et eller andet at cykle alle de kilometer, og så... Jamen leve på den måde. Kører du så bare rundt hele tiden nu? Ja, men nu er det sådan blevet mere... Nu skriver jeg meget på Facebook, ikke? Nu er det blevet sådan mere... Det har jo altid været et projekt, men jeg er nok mere målrettet nu, end jeg var før. Jeg ved ikke, om jeg er mere målrettet, men... Der er kommet et system i det på en eller anden måde, ikke? Det vil jeg gerne læse. Ja, men det skal du være velkommen til. Felix har lige... Hvad hedder den side, du skal... Det hedder Følg en hjemløs. Okay. Ja. Jamen, jeg har slået mig ned op på toppen deroppe. Ja, det er du i hvert fald velkommen til. Ja. Jeg vidste jo ikke, at man kunne komme helt derop. Sidste år, der lå jeg jo nede. Ja, lige nu. Ja, så da vi kom, så... Jamen, så gik vi lige en tur op, og så... Ved du godt, der er en bunkers? Ved du godt det? En bunker? Ja, du har sat dig om på vores bunkers, så... Har en bunker derude bag i? Ja. Altså, jeg har jo været her en gang før 2013, men jeg snakkede ikke med Mogens dengang. Det var kun Grete, jeg snakkede med. Hun kunne godt huske mig. De har 600 besøgende på deres plads herude om året. Så gør det alligevel indtryk, at hun husker mig, og hun kan se, at jeg har fået det bedre. Er der godt nok stor, hva'? Ja. Jeg kan godt se, at det er nogle dybe mure her. Det er for godt, jeg aldrig. Ved du, hvad det har været brugt? Ja, det er været brugt til ovnen her lige. Nå. Så lavede luftalarm, som havde været krigen. De tyske, de tog jo husstaven af krigen. Okay.
Og så boede vi i det. Nå, de to huse. Ja, de to huse, vi boede i. Og så de bygget den her. Ja, og så når der var noget luftalarm, så flyttede de herop okay. og bo. Okay. Og der kunne sige, der var faktisk nogle af de der køjer der. Nå, det er sådan en køje. Det er også dem selv, der har tegnet et hagekors der. Det er man vil røre ved det der. Okay. Ja. Ja, det kunne være spændende. Jeg tror, det ville være noget, som folk ville synes ville være spændende, at man ligesom kom ned og overnatte i bunden. Jeg har også en forestilling om at lave sådan nogle krøger, ligesom. Det var altså at hænge op på væggen, ligesom. Ja, du kunne se, hvor de er hængt henne. Ja. Okay, det er simpelthen... De er hængt på væggen, de der krøger. Okay, det her det står helt originalt, ja, faktisk. Ja, det er overhovedet lidt rørt på det herinde. Og den er også, man kan også se, at den er mere sådan... på en eller anden måde bedre stand end mange af dem, der står langs kysterne, ja. Fordi den er ikke på samme måde udsat. Det er han ikke. Nej, det er på sagtens. Jamen, så når jeg kommer til næste år, så har du lavet sådan en fin rum herinde, hvor jeg skal overnatte. Tror du det? Ja, ja. Nå, ellers så kommer jeg og hjælper med det. Det lyder godt. Ja. Det lyder rigtig godt. Der er nogle steder inde i gulvet, hvor vi kan mærke, der er hu. Så har vi snart, der er nok noget ned. Okay. Men det er på. Det kan være, det ikke er en skat. Hvad tænker om du gerne vil have det her op til din vogn? Jamen, det vil jeg da gerne. Alligevel, så er det ud. Det er en mini-agurk, det er en skole-agurk. Ja. Det var faktisk spændende, og vi havde sådan en stående der, jeg havde slået mit telt ovenpå. Så kan jeg jo ligge der telt om aftenen oven på bunkeren og forestille mig, hvordan det har været for 70 år siden. Da tyskerne havde overtaget huset og smidt folk væk. Hvad er det for nogle af de der? Det er hytten. Okay. Er det sådan nogle kløbål, ikke? Ja, der er kløbål inde i. Nå, du er ude og samle en masse. Jo, men der er bare ikke nogen, der er sådan rigtig røde, men de er også bedst, inden de er lige helt bløde. Altså, så er det ikke til at skære over. Hvis du smider de der små kerner ud ned her, ja, så kommer der så ikke nogen nye? Jo, der kommer nye her. Så smider jeg ned på jer. Jamen, det har du ikke noget imod? Ja, men det har jeg. Det er mig, der slår græs. Jamen, den er jo for hat, den der. Den er jo for hat, og du skal udrydde den. Ja, det er der ligeglad. Det er ikke for hat, har så også smag. Skal jeg spise den der? Ja. Der, hvad med de der... Det kan du roligt spise, det der. Og du må plukke alle dem, du har lyst til, mens du er her. Så kan du lave din aftensmad på den måde. Det skulle være rigtig godt. Altså, de er gode, når de er kogt. Det skulle du tage og prøve. Har du mulighed for at kan koge noget? Ja. Så hvis du nu får for meget tid... Så skulle du gå hen og koge. Så kan du sidde deroppe, ja. Okay. Og så og lave det, det er rigtig hyggeligt at sidde og lave. Fyldt med sig. Det smager ligesom... Det smager ligesom et æble, der er lidt surt. Og så er det en forkert. Ja. Jeg synes det faktisk. Ja. Men vi er mødt selvforsynende her. Vi har jo jeg fisker jo lidt, ikke? Og så får vi fisk, og så har vi høns, og jeg har bier og sådan noget. Har du bier? Ja. Der har været biavler. Har du et biavle? Ja. Har Jamen, jeg havde været bære mange år. Det kan være, jeg kan lære en masse af dig. Jamen, så jeg stoppede jo med at have bier, fordi jeg havde en stor vinterdødelighed. Det er noget, alle biavler, de er pladet den her store vinterdødelighed. Ja. Og jeg havde allerede brugt måske et par 100.000 på det, ikke? Og jeg turde ikke at fortsætte, så derfor afviklede jeg det. Vi kan ikke sige det. Men jeg drømmer om, hvis jeg en dag får et sted at bo, at så skal jeg have et par bisteder stående i haven. Prøv at se. Du må godt prøve at smage noget af det, hvis du har lyst. Er det honning? Det er bare lige nogle smagsprøver, for der kommer nogen og køber sådan noget, så siger de, hvordan... Hvorfor er den her? Den ser godt nok meget hvid ud. Jamen, lad mig sige, det er den, der er blevet stiv. Ja, det er den der. Det er lyng. Det er lyng. Ja. Det er raps og frugttræer og hvad noget det er. Den er sådan meget glat. Og nu kommer jeg til at stikke ned igen. Ja, men så spiste det hele der, fordi der finder vi noget. Men vi kunne jo prøve at tage hen og kigge på ham, så kan du jo... Har du en drak, jeg kan låne? Ja, så kan du jo kigge på ham, fordi jeg kan ikke rigtig arbejde med. Jamen, det kunne være fedt, det kunne jeg gerne lige ud og kigge på og lige se, hvordan det ser ud. Ja. Nå, men jeg tror, jeg har taget nogle sokker med, og så tager jeg lige de her løse bukser på. Ja, så skriver han nogle stræle på. Så plukker vi en buket, ikke også, Felix? Felix, kom. Kom så. Nu bliver det her. Ja, det er skønt her. Det værste ved at være biavler, det er det om sommeren, når man skal have det her tøj på. Det kunne jeg godt have problemer med. De står jo sådan set rigtig godt. Det er lige ud til lyngen. Og I er helt nede i to magasiner? Ja, det er fordi, de er lige kommet herud. Nej, lige... Nå, okay. Det er først nu,
for begynder. Ja, der er meget godt gang ind, især det midterste. Det, der tit er, ikke, når de står sådan her, det er de yderste bisteder, de mister bier til det inderste. Ja, det gør de. Hvad for en vil du tage? Skal vi tage den, der er allermest gang i, så? Det er jo imponerende at se de her bier arbejde. Og så komme ud og se, at den her familie trives, og dronningen, hun lægger de æg, hun skal. Det er jo vigtigt, at der hele tiden er plads til, at dronningen kan lægge æg. Og det er egentlig det vigtigste, når man går ud og åbner sådan et bistad, det er at kigge efter, om der er æg og yngel. Det er jo altid, altså det er jo altid, når biovner, han ser, der ligger æg, så det er jo bare, yes, systemet virker. Og når man løfter sådan en ramme op på 2,5 kilo, så føles det alligevel fantastisk, at de der små bier, de kan hente alt det honning. Det ser godt ud. Og der er faktisk en ramme der, som ser rimelig godt forseglet. Jeg kan lige prøve at tage den op. Altså, der er yngel. Ja, der er yngel. Hele det der stykke der. Og der er også yngel. Der er godt gang ind her. Jeg kan godt se, at du er vant til bier. Du skal lige klemme sammen. Ja. Jeg husker i starten, da jeg lige var blevet biavler der. Hver gang man lagde låget på, så sagde det knas, og så røg lige 5 bier. Det var sådan lidt, man tænkte, ej, det kan man ikke undgå. Nej. Jeg savner det lidt faktisk nu her, når jeg står. Ja. Jamen tak for... Ja. Nå, det var så lidt. Det var spændende. Kom her, Pelle. Hej, Pelle. Hej. Kunne du få lyst til at komme ned og spise sammen med os? Vi skal have grillmad i aften. Er det rigtigt? Ja. Og så har vi... for at hygge os en god øl også. Ej, jamen det kunne jeg da rigtig meget have lyst til. Måns er jo ved at grille nu. Er det rigtigt? Ned. Jamen så er det nu? Ja. Jamen det er frisk, går. Det er jo dig. Så er fri for at hive køkkengrader frem i dag. Ja, det kan du vente med til i morgen. Det stod ellers på et boller i karry, men grillmad, det lyder bedre. Jamen det er boller i karry, jeg heller ikke tosset. Jamen på dåse, der er det ikke ligesom i mors hjemmelavet. Nej. Men det er altså det er en god ret, synes jeg. Ja, men det var da hyggeligt. Tusind tak. Selv tak. Det er da bare hyggeligt, du godt vil, synes jeg. Ja, men det er jeg da rigtig glad for. Felix, han kender vejen, kan jeg se. Ja, det er han er parat. Og det ser godt ud. Nej, det ser godt ud. Det er godt, du kunne med lige på, når jeg spiser sammen med os. Det må du nok sige. Skal jeg ikke tage en af den der? Du har jo kommet lidt til skade med ryggen, så jeg tror, jeg tager det der, så vi ikke får flere uheld. Vi skal helst ikke have flere arbejdsskader. Det er mange fine, gamle ting, I har hængende der på væggene. Det er fra slibet, det hele der. Ja. Det er virkelig vildt, at jeg kommer ind. Felix leger med biler. Nå, okay. Er der faste pladser, eller skal jeg bare slå mig ned? Der er aldrig faste pladser. Du må være der, hvor den ikke er åbnet. Ja. Ja. Altså, det er en rigtig hyggelig. Er det hjemmelavet kartoffelsalat? Ja, det er godt, det er specielt. Det passer ikke. Det er ikke mig, der har lavet det. Vi har købt det. Nå, okay. Men det er jamen, det ville jeg nok kunne smage. Ja. Men jeg har nok ikke kunne lide at sige det, hvis det var. Og så er der også noget af det her dejligt. Okay. Det smager godt. Hvad hedder det her? Tajsik eller sådan. Hvad siger du det hed? Ja, jeg tør ikke sige det. Jeg prøver lige at sige det igen. Græsk. Tajsik. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke snakke uden dansk. Hvad siger du, det hedder? Jamen, jeg er heller ikke så god til det. Men det smager jamen, det er noget, godt. Det er noget hen af det der, du sagde det, der. Det er noget... Man plejer at lugte af hvidløg, når man er færdig med det. Og det er sund lugt. Og så holder det myggene væk. Nemlig. Altså, dengang jeg sådan levede et normalt liv, hvis man kan sige det sådan. Der spiste jeg jo også med hverdag, ligesom de fleste andre gør. Mm. Men jeg tænkte ikke så meget over det. Altså, jeg tænkte egentlig ikke så meget over de ting i hverdagen. Det var der jo bare. Ja, det er rigtigt. Hvor man, når man sådan lige kommer ud på kanten og står med en cykelanhænger, og du har lige begrænset ting i din... Altså, og når jeg sådan kommer ind og spiser sådan noget mad her, så det smager bedre, end jeg kan huske.
Og jeg sætter jo pris på det nu. Ja. Førhen, der spiser du jo bare, for det var en del af hverdagen. Ja. Jamen, nu sætter jeg pris på det, fordi havde du ikke kommet, og så havde jeg jo siddet op med, sådan, med en dåse boller af karri. Ja, ikke? Og det spiser jeg lidt for tit, ikke? Så, ja. Og det er sådan noget med, at jeg skal nærmest tvinge det ned, bare for at få lidt mad, ikke? Man behøver ikke at være sammen med Grete særlig længe for at finde ud af, at Mogens er en heldig mand. Og det tror jeg også godt, han ved, han er. De er begge to nogle skønne mennesker. Jeg sover jo i mange private haver. Og mange af dem, der når jeg bare lige at sige goddag og farvel. Så det var faktisk hyggeligt at komme ind og møde mig rigtigt, og at mærke, hvor gæstfri det egentlig var. Nå, Grete, nu er vi ved at være klar til at køre. Jeg sidder lige og tænker på, at det er jo vidunderligt. Du er jo ikke et menneske, man har ondt af. Nej, det skal man heller ikke. Det skal man heller ikke. Kan du have det rigtig godt? Jo, tak lige måde. Og pas godt på dig. Jo, tak lige måde. Og det har været en stor fornøjelse at komme og besøge jer. Det er en fornøjelse for os, at du gør det. Ja, men tusind tak for jeres venlighed. Og vi ses der næste år. Tror du det? Ja, det tror jeg. Det kunne være sjovt. Ja, det kunne det. Ja, hej. Hej. Tak, hej. Kan du have en god tur? Jo, tak og lige måde. Og tak for denne gang. Ja, lige måde. Ikke? Det gør vi i hvert fald. Ja. Det er godt. Det er godt. Hej. Hej. Altså, jeg tænker aldrig tilbage og overveje, om jeg skulle have gjort ting anderledes for at have fået et andet liv. Det får man jo ikke noget ud af. Altså, man kan lige så godt acceptere tingene, som de er. Og har du det liv, du har, så må du få det bedste ud af det, som det nu er. Honey, I saw love. You see, it came to me. It put its face up to my face, so I.